Hej, jeg hedder Michael, og jeg vil vise dig tre tips fra kurset Excel videregående. Det første tip det handler om at gruppere kolonner. Det er specielt praktisk, hvis man arbejder med store datamængder, man har mange kolonner, og for at skabe et bedre overblik, så kan man sådan gruppere de her kolonner. Lad mig vise dig et eksempel på det her. Her der har jeg nogle data med nogle sælgere og 12 måneder og en års total. Og der kunne jeg godt tænke mig at få skjult de her 12 måneder, men i stedet for at gå ind og skjule dem, som vi nu gør normalt, så kan jeg gå ind og gruppere dem. Så jeg markerer kolonnerne fra B til M, går ind under fanen data og så klikker jeg på grupper så sker der det, at der kommer det, der hedder dispositionsniveau ovenover kolonnerne, hvor jeg så kan klikke på minuset, og så kan jeg folde de her kolonner sammen og få et bedre overblik over sælgerne og deres årstotaler. Og så kan jeg så klikke på plusset igen for at folde de her kolonner ud. Så sådan en dynamisk måde at skjule kolonner på. Det næste tip det handler om at lave stribede rækker. Det kan være specielt praktisk, når man arbejder med store lister, øh, og man skal følge en linje hele vejen hen. Så kan man lave hver anden række med en farve, og de andre rækker med en anden farve. Så man har det, der hedder rækker. Jeg stiller mig ind i min liste et tilfældigt sted, går op under indsæt, klikker på knappen tabel, så kommer den selv og spørger, om den har fået alle dataene med, og så spørger den også, om tabellen indeholder overskrifter. Det vil sige, det, der står i række 1, er det overskrifter. Det er det i det her tilfælde. Så klikker jeg OK, og så laver den selv de her stribede rækker. Tabeller indeholder også en masse andet funktionalitet, men stribede rækker det er en smart ting, når man arbejder med store lister. Det tredje og det sidste tip, det handler om, hvordan man kan sammensætte data fra flere celler i en celle. Så her der har jeg et eksempel, hvor fornavn og efternavn står i hver sin kolonne, men jeg går godt tænke mig at samle det til en kolonne. Så jeg laver en formel, taster lige med, klikker først på A2, så tager den fornavnet, og det vil jeg så gerne sammensætte med efternavnet, så bruger jeg overtegnet. Så overtegnet kan man bruge til at sammensætte celler. Men nu vil jeg også gerne have et mellemrum ind, imellem fornavn og efternavn. Så det jeg gør, det er i anførselstegn, så taster jeg et mellemrum. Alt tekst i Excel i form, der skal stå i anførselstegn. Og så bruger jeg et overtegn mere, for nu vil jeg jo gerne sætte efternavnet efter det her, så klikker jeg så på B2. Trykker enter, og så får jeg sat fornavn og efternavn sammen til det fulde navn, og så kan jeg kopiere den form ned til de øvrige rækker. Det var lige tre tips fra kurset Excel videregående. Hvis du godt kunne tænke dig at lære noget mere og lære, hvordan man kan løse forskellige problemstillinger på smarte måder og få nogle flere tips og tricks, så håber at jeg, vi ses på kurset. Hej!